Det er en stor og spændende udfordring at skulle redesigne vores gamle stol VL118, tegnet af firmaets grundlægger Vermund Larsen tilbage i 60'erne. En stol, som var en stor salgssucces dengang, og derfor er det en opgave, som kræver stor respekt. VL118 har altid fået ros for en fantastisk sædekomfort, og den sædekomfort har vi bibeholdt i den nye relancerede version. I forhold til den originale stol har vi været inde og arbejde med rørtykkelsen på stellet, gjort det slankere, så stolen får et mere let udtryk. Selve rygbøjlen er i forhold til den gamle gjort mindre, igen for at gøre udtrykket lettere, når man ser stolen bagfra. Den relancerede VL118 fås både med en synlig rygbøjle og med en skjult rygbøjle. Den findes både som skalstol og som polsterstol. Selve overfladen på stellet kan fås i krom, i matkrom og i sort pulverlak. VL118 kan nemt stables. De bløde sæder på undersiden af stolen holder afstanden stolene imellem og sørger for, at de ikke ridser hinanden. VL118 fås med vendbare glidere. Filt, som passer til trægulv. Hård plast, som passer til gulvtæpper. Som I kan se, er de nemme at vende. Derudover har vi også en stokglider, som passer til fliser. I forhold til den originale VL118 har vi på skalversionen i en relanceret model sat en silikonekant under ryggen. Udover at den giver en lækker finish til stolen, har den også den funktion, at stolen ikke falder ned eller ridser bordet, når man hænger den op på. Derudover har ryggen en lækker runding, som giver en god komfort, når man sidder i stolen og bruger armlænene. Vigtigst af alt, så sidder man fantastisk.